prinsesse. Farmor er her fra Brasilien. Ja, jeg ved godt, du er prinsesse i Danmark, men her, der er jeg altså prinsesse. Olle, se min slave her. Ja, jeg ved. Slave, kan du poco frutas? Jeg vil gerne have lidt druk med. Sí, bueno, sí. Rápido. Agora. Rápido. Han er lidt langsom, men jeg får det lige om lidt, der. Hej, det er ellers godt alle sammen. Her, der har vi det rigtig varmt. Så for skud. Tak. Tak skal du have. Nej, det var ikke det. Nu Iso. Nu kan du Iso. Det er godt. Farvel. Ciao. Ej, det passer ikke. Og Roldo, han er ikke min slave. Her, Roldo. Nu overtager Roldo kameraet. Jeg kan sige, at vi sidder over her på terrassen meget lidt, fordi her er utrolig meget varmt. Her er helt fra 32 grader varme til 45 grader varme. Men her har vi vores urter. Vi har fået chili, tomater, purløg, salat. Vi har det hele. Men vi er nødt til at løfte det fra jorden, for der er så mange myrer her, som spiser det hele. Der kom Basse lige løbende. Prøv lige at se de fine skud. Flot, pigmenter. Mine fine chilipeber. Der har jeg 3 forskellige slags chilipeber. Dem skal du ikke spise der, de er meget stærke. Ja, det er smukt der, Roldo. E molto bonito, logo. Ancora mais. Mais? Ja. Vil I se vores bil, Karl? Den er desværre lidt syg nu. Vi arbejder stadig på den. Men her er den har dyne, fordi den ikke skal fryse om natten. Ja, sådan. Det er vores søde lille bil. Den mangler nogle få ting, så den kan køre det hele, men vi vil gerne have den helt perfekt. Så skal vi rigtig til stranden med den her. Der har vi min hængekøj. Jeg sover i den om natten, og jeg sover her om dagen, når det er vejret til det, så får jeg en siesta her. Og så har vi vores lille kapel, hvor jeg og Roldo har malet hver en sten og cement til hver en sten. Er det ikke hyggeligt? Så har vi lys i om aftenen. Der tænder vi stearinlys her om aftenen. Agora pouco casa. Eu pauso aqui? Sim.